Med ny viden følger der også nye dilemmaer. Vi bliver hele tiden udfordret på, hvor vores etiske grænse i virkeligheden går. Hvor langt skal man gå for at redde liv? Hvor langt skal man gå, før det begynder at blive unaturligt? Og hvor hurtigt må det gå, for at vi stadig kan følge med, når nu videnskaben i virkeligheden bevæger sig hurtigere end os? Hvis vi havde vidst, for eksempel for 50 år siden, at en cancerramt kvinde ville få opereret æggestokken ud, få den frosset ned, og efter en kemobehandling få den opereret ind igen, hvorefter hun bliver gravid og føder et fuldbårent barn, jamen så vil man jo simpelthen tro, det var en scene fra en dårlig science fiction film. Men det er rent faktisk sket. Første gang det skete i verden var på dansk jord. Det er sket 6 gange i alt, og halvdelen af gangene har været i Danmark. Det, jeg vil diskutere med jer i dag, er også et kontroversielt forskningsområde. Fordi selvom det nogle gange er direkte ubehageligt, og vi egentlig nogle gange måske mest har lyst til at lade være, så er spørgsmålet, om vi kan tillade os at have berøringsangst med nye muligheder. Og kan vi ignorere de videnskabelige fremskridt, og tør vi i virkeligheden tage den etiske diskussion også? De spørgsmål gælder i høj grad for det område, vi skal tale om, nemlig stamcelleforskning. Stamcelleforskning er et område med store muligheder, men også med store dilemmaer. I øjeblikket i Sverige arbejder man på et forsøg med folk, der sidder i kørestol, og man har allerede udført forsøget på mus, hvor det viser, at de har kunne få en stor del af deres førlighed tilbage. Så det eksperter håber på, er jo, at mange handicappede vil kunne få deres førlighed tilbage. I USA har man et andet eksempel, hvor man arbejder på at tage øjenceller fra stamceller i håbet om at kunne komme til at kurere blinde mennesker. Og en tredje eksempel, som faktisk er ret interessant, fordi det var for 10 år siden, som også stammer fra Sverige, der gjorde man det, at fra aborterede fostre tog man hjerneceller, som man arbejdede videre på som stamceller, og efterhånden så sprøjtede ind i hjernen på alvorligt syge Parkinsons-patienter. I dag går der en patient rundt 10 år efter med et langt bedre liv og færre symptomer. Så det hele lyder jo meget overbevisende. Men der er altså også nogle etiske hensyn, og der er nogle risici forbundet med det. Og det er derfor, man også skal tænke sig om en ekstra gang. Det, jeg vil spørge jer om, det er jo faktisk går på, hvad det er, der sker, når det er, man forsker i det her. Fordi det, man gør, det er, at man tager jo befrugtede æg, der er til overs for reagensglasbefrugtning. Og det æg, som formentlig alligevel vil være blevet kasseret, og som ikke vil være blevet til liv, men bare tanken om, at det her befrugtede æg, hvis det var blevet sat op i moren igen, havde kunne udvikle sig til et helt liv, til et helt menneske. Det er det, der gør, at den her diskussion altså kan få blodet i kog hos mange mennesker. Så mit spørgsmål til jer går på, synes I det er i orden, at man tager kimen med liv for at redde liv? Er det i orden, at et menneskeligt æg, der kunne udvikle sig til at blive et helt menneske, bliver reduceret til at være en værktøjskasse for andre mennesker? Eller er det i virkeligheden uetisk og amoralsk helt at lade være og lade de mange 100.000 mennesker, der lider af de her alvorlige sygdomme, helt i stikken uden udsigt til behandling? Venstre har brug for din mening.